Okay, det forbandede spejlæg i bunkeren. Vi hader det alle sammen. Man har været lige ved at slå et godt slag, og så bliver den lige fanget af bunkeren, og så sidder den her nærmest ind under kanten og helt boret ned. Det er noget forfærdeligt noget, men der er en vej ud. Der er to ting, der er rigtig vigtige. Nummer et, det er, at vi skal have en meget stejl indgangsvinkel. Så det vil sige, at vi kommer til at ramme så lidt sand som overhovedet muligt, fordi vi kommer til at ramme en masse sand, det er klart, fordi bolden den er boret ned. Og nummer to, det er, at vi skal altså have en rigtig, rigtig masse fart ned i sandet, fordi vi skal grave så meget gennem det her sand, at hvis vi ikke slår hårdt til, jamen, så kommer den ikke ud. Så de to ting er meget vigtige. Så det jeg gør, det er, at nu bliver jeg selvfølgelig nødt til at læne mig lidt ind i skrænten her, for at have et ordentligt fodfæste. Så prøver jeg at samle den lige op i luften, så jeg kan banke køllen lige ned nærmest oven i bolden, og så bliver jeg nødt til at slå rigtig, rigtig hårdt. Det ser nogenlunde sådan her ud. Så jeg kan også se, at jeg slår rigtig, rigtig hårdt til den, og alligevel så kom den kun 2,5 meter. En anden mulighed, hvis man skal lave den helt dyre, det er, hvis den er boret ned her, så kan man rent faktisk gøre det modsatte af, hvad man altid får at vide, hvad man skal gøre i bunkers. Så i stedet for at åbne køllen rigtig meget, så kan man rent faktisk gøre det modsatte. Folk tror, man er sindssyg, men man kan faktisk pege spidsen af køllen ind på den her måde. Og så tænker man, det kan umuligt gå godt det der, men bare vent og se. Fordelen ved det, det er, at køllen den graver sig maksimalt ind i skrænten. Så det vil sige, at det normalt det er lige præcis modsat af, at vi gerne vil i bunker. Men den her, den graver sig rigtig meget ind. Og det betyder, at lige pludselig så fik jeg den rent faktisk 3 gange så langt. Og det er tit det, der er udfordringen, når bolden den er boret ned. Det er at få bolden langt nok fremad. Så prøv lige at lege lidt med den. Spids den helt ind mod bolden og slå alt, hvad du overhovedet kan.